så sjovt nok ved overfladen, ikke? Ja. Det ser meget godt ud i morgensolen. Det hjælper også med de fine Colgate-tænder, ikke? Jo, fantastisk. Det er i morgensolen. Lige du ved, hvor der er den der skygge foran ansigt. Og så giver det rigtig kraftigt bagfra. Se kun skikkelsen af skihoppet. Come on, man. Tag nu det uløb. Er det slut? Så er du klar med at... Er det der råben? Ja? Det er en baby, du. Jeg har kørt næsten ud til kanten, men der er ikke